Ej, jeg ringer der ambulancen. Hej, det er TV-kast. Hej, hvad kan jeg gøre for dig? Min ekskæreste er ved at dø i dig. Det bliver bare sådan her. Ja, vi kommer hurtigst muligt. Okay. Hej, hej. Hej, hej. Jeg har gjort noget, men du kommer ikke engang hen ham for at besøge. Du er ved at ringe til ambulance eller politi. Hvad tænker du på? Jeg så jo ikke først, det var ligesom dig, der ringede til mig. Ja, fordi du ikke kom der for at besøge ham. Tror du, jeg vil det, når du er der? Ja, det er ambulancen. Han er ved det. På grund af dig. Nej, på grund af dig. Ved du, hvad jeg er? Fordi du er her. Skal jeg sige, hvad han gik? For det tænker jeg så på din flager. Du er jo det lige ude med på. Hvorfor var du syg? Nå, fordi jeg ikke vil med dig, fordi du er der. Med dig er jeg lagt ikke. Jeg kom. Så vil jeg hellere løbe.